Hvem drømmer ikke om at få en godnathistorie på sengekanten? En del københavnere får det fra i aften og de næste 4 aftener, og ikke af hvem som helst, men af forfatteren selv. Vores reporter Lennart Steen har set nærmere på den historie. Som man måske kan høre her, så er en af forfatterne allerede kommet herind. Vi er på Signalhus, et kollegie i Ørestaden, og forfatteren er i gang herinde. Så man kan se, at alle, der er til stede her, er iført pyjamaser, og han læser noget op af sin egen bog. Vesterport station, hvor Statsradiofonien havde til huse. Da radioens ledelse derfor valgte at flytte til Stærekassen på Kongens Nytorv, begyndte gæsterne... Det, der er fælles for alle oplæsninger, er, at det er forfatter, der har skrevet noget om de områder i København, hvor deres historie rent faktisk foregår. Og det her handler så om Ørestaden. Folk er i pyjamas. Hvad er ideen med alt det her? Jamen, altså, i byens forlag kan vi godt lide at bringe litteratur ud til folk på en anderledes måde. Og det her det er et eksempel på det. Nu hører vi fra Ørestaden i aften, og folk er i pyjamas. Hvorfor skal man være i pyjamas? Jamen, fordi det er en sjov måde at få litteratur på og være iklædt pyjamas og nattøj sammen, og så få oplæsning i sit eget soveværelse. Det er ikke så mange, der prøver det, og så en ægte forfatter. I skal også på Nørrebro her senere på ugen, I skal på Vesterbro. Hvad er ideen med at komme ud? Hvad håber du, de får ud af det, dem der nu lytter? Jamen, altså, ideen er, at man i hver bydel i København kan komme ud og opleve en bog, som har noget lokal forankring, og så kan man komme med rundt i folks soveværelser, eller bare tage med rundt og høre oplæsninger i folks soveværelser. Så kan man også samtidig få set, hvordan folk bor, og hvordan de indretter sig i deres soveværelser, hvad farven på deres dyne er osv. Nu er vi på et kollegie, der kan man sige, at der er folk ikke så fasttømrede endnu. Man er vant til at komme ind og se hinandens værelser. Tror du, det er muligt også for folk åbent ind til naboen, så naboen kommer ind i pyjamas og lytter andre steder end på kollegier? Ja, det tror jeg. Altså, jeg er med på, det grænseoverskridende for folk, det her, men altså, vi sørger for, at det foregår ordentligt og roligt og i en god tone, så det er jeg slet ikke i tvivl om, vi kan. Hvad er det, for det bliver en succes for dig? Hvad vil det så sige? Nu laver I det 4 forskellige steder. Hvad skal der til, for at det er en succes? Jamen altså, det er nok for mig, og at der er nogen, der er med, og jeg kan se, at de har det sjovt med det, og at de får en anderledes oplevelse med nogle bøger. Det er fint for mig. Nu må vi lige høre, nu må vi lige gå ind og så se, hvordan det så har været at få en godnatlæsning på sengekanten af forfatteren selv at skrive bogen. Godnatlæsning på sengekanten. Hvordan var det? Det var lidt skørt, men det var også meget rart. Det er længe siden, jeg havde fået læst en godnathistorie sidst, så lidt rart, ja, og lidt skørt.